Jamen, det er bare fordi, at jeg har egentlig lige bestilt sådan en bane til at spille badminton på her kl. 17. Og det kan jeg jo ligesom godt se, at det nok ikke rigtig bliver til noget. Men ved du så, om de overfører pengene tilbage? Eller om alt så bare er sådan tabt? Eller om man har noget til gode, altså en form for bane i pant til gode til en anden gang? Eller, og hvor lang tid skal jeg egentlig bruge den her hal? Hva?